Velkommen til Lærkevej. Ja, og velkommen til Vitrup Efterskole. Oscar, hvad er det, vi ser her? Det er Lærkevej. Okay. Johan, hvordan er Lærkevej opstået? Jeg har haft matematikfagdag, og så skulle vi lave sådan en hus. Og så skulle de være i forskellige former. Ja. Og Oscar, var der andre opgaver end at forme et hus i forskellige former? Men jeg har faktisk ikke været der før i dag, så det ved jeg ikke. Okay. Vi skulle lave sådan et budget over de ting, vi havde brugt til huset, så vi kunne se, hvor meget det kom til at koste. Ja. Og så havde vi et bestemt antal beløb at bruge for. Ja. Og hvorfor hus har du været med til at lave, Johan? Det røde derovre. Ja, nummer 9. Ja. Det runde. Ja. Ja. Hvad har tankerne været bag ved det runde røde hus? Vi fik at vide, vi trak en cirkel, og så lavede vi sådan en cirkel, og så gik det lidt i koks, og så blev det sådan der. Så man trak en geometrisk form, som man skulle bruge til sit hus? Ja. Okay. Og så trak man også et beløb, eller hvad? Nej, det var der. Man fik et Vi beløb. havde det der beløb, som vi måtte bruge, Ja. og så skulle vi så bare skrive alle de ting ned, vi havde købt. Okay. Gulv og maling og sådan noget. Hvis vi lige kigger lidt nærmere på Jordens hus her, så er der en dam og et telt. Og hvad er det, der er inde i teltet, Jorden? Der stikker noget rødt ud af teltet. Ja, det er tæppe. Det er et tæppe, så der ligger nogen og hygger sig inde i teltet. Nej, der er ikke nogen inde i teltet. Der er ikke nogen inde i Der er teltet. nogen om på bolletæppet. Ja, derom. Det er mig og mig og Wirts værk. Ja, okay. Og hvad tænker I om den der måde at lave matematik på? Det var sjovt, og det var ikke sådan kedeligt, og man skulle ikke sådan hele tiden sidde og bare kigge på en bog. Nej? Så det er lidt en anden måde at lave matematik på. Det var meget sjovt. Så du synes faktisk, du har fået noget ud af et projekt Bygge et hus? Ja, det var fint nok. Ja.